En af de vigtigste regler, når du skal investere, er at have en sund bred portefølje med stor spredning. Men ligesom mange andre har du sikkert tænkt, at det virker uoverskueligt at styre så mange investeringer, når du ikke er ekspert i aktier, obligationer eller andre værdipapirer. Optima fra BankInvest samler trådene, så du kun behøver at investere ét sted. Flere hundrede nøje udvalgte aktier, obligationer og andre værdipapirer bliver af vores erfarne investeringsteam sammensat til 6 forskellige Optima-fonde, som du kan vælge alt efter temperament. Optima 10 består for eksempel af 10% aktier og 90% obligationer. En løsning, der kan være et rigtig godt udgangspunkt for kunder, der trives bedst med lav risiko. Til den mere risikovillige investor kan Optima 75 eller Optima Aktier være et oplagt valg, da fondene indeholder flere aktier og giver mulighed for et større afkast, hvilket dog også betyder større risiko og afkastudsving. Du skal imidlertid ikke tage stilling til, hvilke aktier der stiger og falder. Vores investeringsteam forvalter hele porteføljen for dig med et skarpt øje for, hvad der rører sig på markederne, også når det gælder om at investere ansvarligt. Optima er en investeringsform i stærk vækst, både i Danmark og i resten af verden, og kan være din genvej til kunsten at investere. Tal med din rådgiver, hvis du vil vide mere.